mat-aflevering nummer 10, og det skal handle om vækst, og derfor så har vi lige en kort gennemgang af de 3 vækstformer. Først så har vi en lineær, der hedder f af x lig med a gange x plus b. Derefter så har vi en eksponentiel, der hedder f af x lig med b gange a opløftet i x'ene. Og til sidst så har vi en potens, der hedder f af x lig med b gange x opløftet i a. Jeg starter så med at forklare den lineære. Helt kort først en lineær graf, som egentlig bare er ret og går igennem koordinatsystemet. Derefter så vil jeg vise, hvad der sker, hvis du har selve forskriften, og du lægger 1 til x. Det der sker på x's side, det er egentlig bare, at det kommer til at stå herinde i en parentes, så den gider vi ikke arbejde så meget med. Hvis vi så kigger over på y's side, hvad der sker med den her x plus 1 i parentes, er, at vi skal jo gange a ind i parentesen. Og så først så får vi jo ax hernede, fordi a gange x, det giver ax. Så ganger vi så a'et med 1-tallet herover, hvilket så betyder, at der kommer til at stå et ekstra a hernede. Og så til sidst skal vi selvfølgelig stadig plus med b, som også stod der før. På den måde har vi ligesom bevist, at når du lægger 1 til x på x's side, så skal du faktisk lægge a til på y's side. Og hvis vi så skal bestemme forskriften ud fra 2 punkter, så har vi den her formel, som hedder a lig med y2 minus y1 over x2 minus x1. Og det er formen til at udregne a. Derefter så skal vi så udregne b, men vi skal først udregne a for at kunne udregne b. Hvis vi så tager udgangspunkt i, at vi har 2 punkter, et der hedder 2,3 og et der hedder 4,7, så skal vi så finde det her x1, y1 og x2 og y2. Så først så siger vi, at y2'et, det er 7. Det skal vi så minuse med y1, som så er 3. Og så skal vi så tage x2, som er 4, og minus det med x1, som er 2. På den måde så kommer forskriften, ud fra det eksempel vi har taget, til at hedde 7 minus 3 over 4 minus 2. Når vi så udregner det yderligere, så kommer der til at stå, at den øverste del af brøken, der giver 7 minus 3, 4. I den nederste del af brøken, der giver 4 minus 2, 2. Og helt kort til slut, så giver det i alt 2. Og så har vi udregnet a på den måde. Når vi så skal udregne b, så har vi fået en anden formel, der hedder b lig med y1 minus a gange x1. Den kunne også godt hedde y2 minus a gange x2. Men nu tager vi udgangspunkt i, at det skal hedde y1 og x1. Og vi bruger igen de samme punkter fra før. Og ligesom før, så fik vi jo at vide, at y1, det var 3. Det skal vi så minuse med a, som vi har udregnet fra før, som vi så udregnet til for 2. Det skal vi så til sidst gange med, det skal vi så til sidst, det skal vi så gange med det her x1, som så også er 2. Og når vi så har skrevet det op, så kommer det jo til at stå 3 minus 2 gange 2. Og når vi så udregner det, så får vi faktisk minus 1. Fordi vi selvfølgelig først ganger de to taller sammen, som giver 4. Så der kommer faktisk til at stå 3 minus 4, som selvfølgelig giver minus 1. Og på den måde har vi både fundet ud af a og b. Så vil jeg så gå videre til noget eksponentiel funktion. Og udregningen til den, den hedder jo, forskriften hedder f af x lig med b gange a opløftet i x'ene. Og det der så er med det, det er, hvis du så lægger 1 til
på x's side, så svarer det faktisk til, at du skal gange med a på den anden side. Og det skriver jeg lige op nu, for lige at vise, at, at det er rigtigt. B gange a opløftet x'ene, og det skal vi så, plusse med det her 1-tal i en parentes, som man så kan se her. Så hedder det, hvis du plusser med 1 herover på x's side, så hedder den b gange a opløftet x'ene plusset med det her 1-tal, hvor det også står i parentes, men det er altså det, der er ophævet, hvor du skal plusse det med x, hvor du skal plusse det med 1, hvor det så er x, der er ophævet over a. Når vi så udregner det, så kommer den til at hedde b gange a opløftet i x'ene selvfølgelig, men udover det, så skal det også ganges med a igen. Og det kan man se her nede, fordi at vi har sådan set, vi har alt det vi har heroppe, men vi plusser bare med, eller vi ganger bare med a til sidst, fordi at vi ligesom har fået en ekstra her, hvor det er ophævet. Så ja. Og en typisk graf, de grafer der er, det er nogen, der som regel, det er nogen, der er asymptote med enten x eller y-aksen. For eksempel den her, der er nedadgående, altså det vil så sige, at a er mindre end 1, at den begynder at blive asymptote hernede med, med x-aksen. Altså den kommer så tæt på som muligt, sådan uendeligt tæt på kan man godt sige, men den vil aldrig rigtig komme helt ned og røre. Så har vi så en voksende en, som faktisk bliver asymptote med y-aksen, at den går op, og den vil aldrig blive helt lodret, men den vil komme så uendeligt tæt på, som det nu kan lade sig gøre. Og det er så, hvis a er større end 1. Ja. Til slut har jeg så om potensfunktionen, og den er lidt mere drilsk, hvis man kan sige det på den måde. Først så har vi funktionen f af x lige med b gange x opløftet i a, og så også graferne, som jeg forklarer bagefter. Her skal vi så faktisk gange med et vilkårligt tal, som vi vælger at kalde k. Og når vi så gør det, så skal vi selvfølgelig også gøre det på den anden side. Vi skal selvfølgelig altid gøre det på begge sider. Først så har vi, hvis du ganger med k på den her side, det skal være en parentes selvfølgelig, f af x ganget med k lige med b gange x ganget med k opløftet i a. Og det er så hele den her parentes, der faktisk er opløftet i a. Ja. Og nu skal vi jo så udregne den. Og det kommer så til at hedde, når vi ganger ind i parentesen, b gange x, det giver bx. Og hvad siger den siger, det kommer til at hedde, bk opløftet i a. Og det skal du så gange med x opløftet i a. Hvilket kommer til at se sådan her ud. At altså fordi vi ganger b'et ind i parentesen, så kommer der til at hedde bk opløftet a, altså fordi at det er opløftet a, men så kommer x'et herhen, det kommer også til at være opløftet a, fordi at det her a, det gælder altså for hele parentesen, alle de ting, der er herinde, det er opløftet i a. Og til slut, så har vi så nogle af graferne, og der er 4 slags.
Først så vil jeg sige, at vi har en voksende en, som også godt ligner, at den kan begynde at blive asymptote med y-aksen. Og det er så, hvis A's værdi den er større end 1. Så har vi så en, der også er voksende, men ikke i lige så høj grad, hvis man kan sige det på den måde, som går sådan her. Og det er, den kan man sige, det begynder at minde om en vandretstreg. Begynder at blive asymptote med det. Og det er, hvis A'et det er mellem værdierne 0 og 1. Så alt imellem der, så vil den begynde at ligne sådan en her. Den tredje, det er også en voksende. Og det er, hvis A er præcis 1, og den minder faktisk rigtig meget om en lineær graf. Men det er altså kun i de her tilfælde, hvor at A's værdi er præcis 1. Den sidste, som så sjovt nok også skiller sig lidt ud, det er så den aftagende. Og det er så, hvis A den er mindre end 0. Så ja, det var egentlig graferne, og